hab kun lille Loot. Jeg har kun lille. Jeg er nødt til at sende dig et billede. Nej, hvor er det her genialt, Mathis. Det er så genialt Loot. Det var mig. Undskyld, det var ikke mening. Det var ikke mening. Og se den. Ja. Jeg er ikke henne hos dig endnu. Send dog et bello, Mathis. Det er bedre. Sejt. Hey, vi har en af... Der er nogen herhenne, Mathias. Det er nogen af de sidste, okay? Det er nogen af de sidste squad hold. Og de fighter. Jeg er jo vanvittig, de har pigget. Okay, jeg prøver at snipe efter dem, Mathias. Prøv lige træk din nokku, træk din nokku. Sådan. Skal jeg tage lootet? Vi fik ham. Nej, vi fik ham. Åh, sindssygt. Det var meget loot. Åh, vanvittigt. Er nogen, der har en pick, eller hvad? Hvis der også. Der er noget der. Du er bare fra! Jeg krabte en sysbøl! Mathias, det var min skyld! Jeg dræbte den sidste! For din video! Mathias! Jeg dræbte den sidste! Jeg dræbte den sidste! Mathias! Du sniper! Du sniper den sidste! Det er min skyld, I ved! Halleluja! Klap af mig, Mathias! Halleluja! Mathias, du har vendt med fuldt lille loot! Fuldt lille! Mathias, det var også kun på grund af, at der ikke landede nogen. I lader ikke sige, I lader ikke. Ej, hvor var vi gode, Mathias. Jeg fik nummer 5 kills i det der game. Mathias, jeg... Mathias! Mathias, Hazels,
Mit hjerte, det banker! For hårdt, det banker for hårdt, mate. Mate, det banker for hårdt. Vi lander i Lexi igen, ikke? Nej, Mathias. Mathias, jeg har vundet 5. Nej, ja. Så er der en, der har livet igen. Så er der en, der har livet. Ja. Okay, ham der er seriøst ikke med på, at vi lander i Lexi. Han lander i skoven. Vi efterlader ham, ikke? Det er din tid. Og jeg landede det samme sted der. Det var ikke midt huset. Var det i midterhuset, du fandt din finale? Mathias, der er en til, der prøver at lande hos os. Han lander ikke i noget hus, jo. Nej, der er flere, Mathias. Jeg er en OK go one, Mathias. Mathias, så fik jeg en OK go one der. Nej, jeg er så heldig der, Mathias. Nok 2. Mathias, jeg siger dig, jeg er så god. Bare skynd dig at loot alt det, du kan finde, okay? Så bliver jeg sikkert lige beskudt efter. Nej, det er dig. Han blev din. Ja. Jeg ramte ham bare lige 2. Jeg ramte ham en gang i head. Jeg ramte ham bare en gang i headshot og en gang i maven. Så blev han dit dit sidste skud. Så vil jeg hjælpe dig lidt der. Selv tak. Mathias, vi er så gode indtil videre. Men vi får ikke det helt gode loot, må jeg sige, som sidste game, Mathias. Det må jeg godt nok give. Vi får ikke det store loot, må jeg sige, Mathias. Vi får lidt mere noob loot, må jeg sige. Men jeg har en blå gun. Der er en til blå gun her. Ja, det er også. Mathias, hvis vi også vinder det her game i går, vi skal lave hat-trick, Mathias. Mathias, hvis vi laver hat-trick i går, det er det fedeste, jeg har gjort i hele formen, jeg har sådan der spillet. Bliver du beskudt, eller hvad? Okay, Mathias. Jeg skal lige bygge mig ind, for jeg skal ud og tisse. Okay? Vent lidt. Det kan være hurtigt.
Mathias. Mathias? I går der fik jeg McDonald's til aftensmad. Der er en her. Under os. Han er nok. Undskyld, Mathias. Nej. Men vores mate er ikke nok endnu. Det er godt, det er gode nyheder. Okay, men skal vi prøve at gå op i det der hus, Mathias, og få luet lidt der? Skal vi prøve det? Okay, jeg tager bunden, du tager toppen, ikke? Og så mødes vi. Dræb en til. Ja, han havde kaninskin, fordi han er en lille kanin. Der er en kælder, Mathias. Der er en kælder, som jeg ikke har fået ud endnu. Kælderen er lige min. Fire kælder ser, Mathias. Hvor mange ved dig? Undskyld, jeg kælderstiller dig lidt. Tilsammen har vi 5, så vores mate må have 0. Hvor mange tror vores mate har af kælder? Lille humpistøle. Vi vil gerne have en lille humpistøle. Du må gerne få en lille humpistøle. Okay, han er lidt på vej hen mod os, Mathias. Det er gode nyheder. Ja, det må godt nok godt sige. Even 2 in, og jeg tror vi vinder de her game også. Og se hvor mange der er tilbage. Men der er stadig nogle par squad hold tilbage, det må jeg godt nok give. Ja. Ja, han er sikkert faldet ned for noget, eller hvad? Hey, Mathias, skal vi lige gå herhen og loot, så kommer vi hen til vores mate bagefter. Skal vi gøre det? Men jeg står lige her og looter lidt. Så fandt jeg en til walk launcher. Skal vi tage en speedboat og køre væk og ind i zonen? Okay, det har han allerede tænkt på. Nej, det var dig, Mathias, så. Må jeg lige... Jeg har spottet ham. Der. En nok.
død. Hav ham! Skal jeg hjælpe? Er vores mate fik? Jeg skal lige hen og loot lidt, Mathias. Jeg risikerer mit liv! Mathias! Kør! Den er lige bag ved os! Mate! Kør! Gør! Ned i vandfaldet! Mathias, hvad laver du? Chokolade, det der var! Mate! Kom bag! Der er nogen, der skyder! Jeg er 5. Fæt dem nu bare, Mathias. Han er derovre, og han slutter mit. Der er 2! Hvorfor de afgiver bare? Vi fik ham! Der er en til, han er low! De har fået rocket launcher, de har fået hele. Men vi fik dræbt en. Mens han dør af stormen. Det er også ringere.